sammen, og velkommen til den her video. I dag kommer vi til at tale om, hvordan Første Verdenskrig den startede. Det startede med, at der var en serber, der skød en kronprins i Sarajevo. Det skete den 28. juni i 1914. Det synes Østrig-Ungarn var pænt træls, så de angreb Serbien. Du hast unseren kronprinsen erschossen. Så blev russerne sure, fordi de var venner med Serbien. Njet, oni nasi Turcia. Så blev tyskerne sure, og ved hjælp Østrig-Ungarn, så erklærede de krig mod Rusland. Aber das skete überhaupt nicht. Så blev Frankrig sure, fordi de var allieret med Rusland. La Russie, notre allié. Og englænderne holdt også med Frankrig og Rusland, så de gik også med i krigen. We're coming to, chaps. Og så var Første Verdenskrig i gang.